Oculus Rift, en af tidens mest hypede gadgets on the internet. Og det, den gør, det er bare, at det er fedt. Det kunne komme dynamisk. Altså, når jeg drejer hovedet, så følger den digitale verden, som jeg ser inden for mig med. Jeg er med andre ord, den digitale virkelighed.